Velkommen til en præsentation af The Music Designer. The Music Designer er et fleksibelt lytværktøj, som rummer en mulig løsning på den udfordring, som den statiske musik har i vores anvendelse af musik i forbindelse med et bedre arbejdsklima, med behandling af stress, med behandling af søvnløshed, med behandling af angst og traumer og mange af de andre områder, hvor musik har vist sig at være anvendelig til at styrke livskvaliteten hos os mennesker. I min egenskab af komponist og studielektor på Københavns Universitet satte jeg mig for at undersøge, om der var nogle entydige retningslinjer for, hvilken musik der kunne anvendes til hvad. I min naivitet tænkte jeg, at jeg kunne lave nogle overskuelige rammer, som jeg og andre komponister kunne navigere indenfor, når vi skal skrive musik, som kan anvendes i sundhedssystemet. Jeg talte med mange spændende forskere og behandlere, og jeg oplevede også, at der var en vis skepsis omkring musik og sundhed. Jeg oplevede også, at brugen af musik i sundhedssystemet er meget uigennemskuelig. Og jeg oplevede, at ingen konkret ville sige, hvilken musik, der passer til hvad. Og så oplevede jeg, at der kun var få projekter, hvor man havde skrevet musik direkte til en speciel brug. Jeg havde også den sære oplevelse, at noget musik, som over 15 millioner mennesker synes var fantastisk dejligt og afstressende, virkede virkelig stressende på mig og gav mig hjertebanken. Derfor tænkte jeg, at man burde designe et fleksibelt lytteværktøj, hvor behandler og bruger selv har indflydelse på, hvad de skal lytte til. Og det er præcis, hvad The Music Designer kan. The Music Designer består af en række forskellige musik- og lydkanaler, der afvikles simultant. Lydkanalerne kan styres hver for sig, således at brugeren kan skabe præcis det lydbillede, man ønsker. Komponistens værk gemmes som selvstændige kanaler i stedet for at mixe de forskellige instrumenter og stemmer og lyde ned til ét track. Har komponisten for eksempel skabt et værk med violin, tromme, bas, sang, guitar, fuglelyde, bølgelyd og klokker, så kan brugeren bestemme præcis hvilke lyde og spor man ønsker at lytte til, for eksempel kun bas og sang, hvor kraftigt det skal være, og sortere det fra, som har en ubehagelig virkning. The Music Designer kan derfor bruges til sololytning til f.eks. søvnproblemer, stress med videre, hvor patienten selv styrer musikken og niveauerne. I behandlingssammenhæng er det behandleren, der styrer lyden, eventuelt sammen med patienten. Musikken afvikles fra en computer til højtalere eller høretelefoner, men styres fra behandlerens tablet eller telefon via Wi-Fi eller Bluetooth. På en arbejdsplads, i et venteværelse eller et opholdsrum, kan udvalgte instrumenter spille i sløjfe. Det kan være skiftende kompositioner, og de styres af en læge eller en sekretær eller en arbejdsgiver. De ventende eller opholdende patienter eller medarbejderne, de styrer og tilføjer instrumenter, lydeffekter osv. i intervaller af 30 sekunder, 1 minut, 5 minutter eller 10 minutter. Det skal være fleksibelt, alt efter hvad det er for et behov, man har i den givne situation. Der findes potentielt set også nogle andre anvendelsesmuligheder til The Music Designer. Værktøjet kan anvendes i en musikpædagogisk analysesituation, hvor underviser og eller elever enkeltvis eller sammen kan isolere instrumenter fra en komposition og få en større indsigt i instrumentets lyd og funktion i musikken. Den kan også bruges som et musikpædagogisk sammenspilsværktøj. Eleven øver først hjemme, med eller uden et eller flere af de andre instrumenter, og er så senere klar til sammenspilssituationen. I en konkret musikpædagogisk samspilssituation kan The Music Designer også bruges til at støtte samspillet, spille specielle avancerede roller, eller være stand-in for manglende instrumenter eller stemmer. Alt i alt kan The Music Designer have rigtig mange forskellige anvendelsesmuligheder og kan henvende sig til mange forskellige aftagergrupper. Værktøjet kan være en spændende, nyskabende måde at bygge bro imellem komponist, erhvervsliv, sundhedsvæsen og undervisningssektoren. Rigtig mange forskellige brugere kan have glæde af værktøjet, og i mit arbejde med udviklingen af ideen og prototypen har jeg fået meget positive tilbagemeldinger fra flere af de nævnte områder.
Som komponist, udvikler og initiativtager ønsker jeg at indgå et samarbejde med flere forskellige interessenter, som kunne være med til at udvikle, spare, investere og blive medejer af værktøjet, således at det på sigt kan blive et fleksibelt værktøj, der kan bruges ikke kun i Danmark, men i hele verden.